Velkommen til Cabin Odense. Beliggende i hjertet af Odense ved Banegårdscentret og tæt på byens pulserende liv. Hotellet råder over 201 værelser og kan blandt andet tilbyde overnatning i de populære prisbillige economy-værelser. Cabin står for funktionel indretning og rimelige priser året rundt. Cabin sætter standarden for det 21. århundredes rejseliv, tilpasset den moderne livsstil. Værelserne er indrettet som luksuskahytter. Med bad, toilet, tv og telefon. Caféhjørne med gratis kaffe og te, effektiv ventilation og senge af en god kvalitet, der sikrer en god nats søvn. Gratis internetforbindelse er en selvfølge. Cabins reception fungerer også som café døgnet rundt, hvor der kan købes drikkevarer, snacks og sandwiches. Den afslappede lobby er forsynet med trådløs gratis internetforbindelse. Cabin har dejlig morgencafé, hvor dagen kan få en rigtig god begyndelse. Cabin har værelser mærket i henhold til de nye regler om tilgængelighed. Besøg vores hjemmeside for nærmere oplysninger og book online. Vi ses på Cabin. Sleep cheap in luxury.